Hej, jeg hedder Martin, jeg kommer fra Napoleon. Jeg skal vise jer, hvordan man laver danskernes nationalret, nemlig stegt flæsk. Og til det skal vi have den klassiske persillesovs, og så skal vi selvfølgelig have nye danske kartofler dertil. Den grill, som vi skal lave det på, det er vores Rogue 525 Special Edition. Og vi skal lave det på den nemmeste måde, altså den stegt flæsk her overhovedet man kan. Og det er selvfølgelig vores kurv på et spyd, og så på vores bagbrænder herinde. Så det kommer lige tilbage til, men vi er klar til at gå i gang. Jeg har været en tur i slagteren og finde et lækkert stykke kød her. Det er bryststykket af gris, det der hedder stegestykket. Man kan selvfølgelig også gå ned i supermarkedet og købe et stykke, en ribbesteg eller noget andet, men stegestykket er altså det bedste til det. Når man vender det rundt, så når man får det fra slagteren, så kan man i hvert fald få det med benet her, altså kambenet, så det kan man jo faktisk skære af, og så har vi til at kan lave et stykke spare ribs en dag. Hvis man nu har flere af dem, så kan man gemme dem i fryseren, og så en dag man laver spare ribs, så har man jo rigeligt til det. Sådan. Efter jeg har gjort det her, jamen, så skal jeg faktisk bare have den skåret ud i skiver, have den saltet med salt, eller krydder med salt og peber, og så er vi faktisk klar til at komme i vores kurv. Sådan, så har vi til at kan lave spare ribs en dag, og det gemmer vi lige der. Det man gør nu, det er simpelthen bare at skære dem i de skiver, der nu er skåret som regel. Det er det i hvert fald som regel. Hvis man får den fra slagteren, så kan man selvfølgelig bede om ikke at få den skivet op. Men bare ned i rillerne her, kan man selvfølgelig tage dem herover i, krydre dem herover med salt og peber. Derefter ind i kurven, og så skal det ellers bare snurre rundt. Men det vender jeg lige tilbage til. Nu er jeg skåret hele stykket her ud i skiver, og så er det sådan, som jeg sagde, bare krydder med salt og peber. Det er en helt klassisk udgave. Hvis man nu vil lave lidt mere barbecue-style, så kan man selvfølgelig putte noget rub på, eller hvad man har derhjemme. Men salt og peber, det er den klassiske måde. Vend det lidt, og så lige en omgang med. Sådan der. Kom. Men godt rundt, og så skal det bare op i kurven. Ja, sådan der. Jeg kan godt se, med det stykke, jeg havde der, det kunne sagtens være, så man kan faktisk næsten have dobbelt så meget deri, så ingen problem. Så skal vi bare have det ind i grillen. Jeg har nu gjort grillen klar herovre, det har jeg gjort ved at tage 2 rester ud fra Rogen og lade den ene blive i, så jeg kan have drypbak under. Og det er selvfølgelig for at optage alt det fedt, som ellers vil dryppe ned. Og især med stegt flæsk er det vigtigt at have den drypbak. Og når vi bruger kurv, så er vi også nødt til at tage restene ud. Og kurven er ellers klar til at sætte i. Sådan der. Og i dag der vil jeg kun bruge bagbrænderen. Hvis man har en grill uden bagbrænder, så kan man gøre det ved indirekte grilling, altså hvor man tænder de brænder, der er ude i siden. Man kan også til nøds have brænderne tæt nedenunder, men så skal man lige være forsigtig med, at det ikke brænder tørt derinde, altså så der hele tiden er lidt væske nede i bunden af drypbakken, ellers kommer det til at ryge træls og få sådan en træls smag faktisk. Så er det simpelthen bare at få tændt for rotisseриet og tænde for bagbrænderen. Sådan der. Så er der gang i den. Fuld power må du godt køre på, så længe den snurrer rundt hele tiden. Drypbakken er vigtig at beholde under, så den opsamler alt fedtet. Så tænker jeg, at det skal have omkring 40 minutter. Og 10 minutter, så begynder vi at lave vores kartofler. Imens vores stegt flæsk det snurrer ind i grillen, så kan vi lige så godt gøre klar til at lave persillesaucen. Og jeg har faktisk valgt 2 slags, både kruspersille og bredbladpersille. Man kan selvfølgelig også bare vælge den ene slags, hvis det er det, man har. Så har jeg også valgt et løg. Det kan måske skille vandene lidt, men det synes jeg giver god smag. Og vi laver en klassisk opbagt sovs, så der skal bruges mel, der skal bruges smør, der skal bruges lidt mælk, og så bruger vi faktisk lidt vand fra kartofler. Og selvfølgelig lidt salt og peber til at krydre med. Så har jeg ellers fået hakket alt persillen og løgene, og så er vi klar til at lave sovsen. Men først og fremmest, så skulle vi lige sætte kartoflerne over selvfølgelig. Og der mangler lige lidt salt i. Sådan der. Og så går vi over på vores sizzlezone herovre og gør det. Og så lige en lille smart ting her, den kan jo ikke gå op her, men så gør man faktisk bare sådan her. Stiller den lige. Og på den her model, der kan man faktisk lige skrue den her af. Bum, og så er der plads til, at man kan have på sin sizzlezone. Den tager vi der og tænder. Så er vores kartofler kogt færdig. Og husk, nye kartofler, de skal ikke have så meget som gamle kartofler. Det lyder forkert, men nye kartofler skal ikke have så meget.
kartoffelvand over, fordi det vil vi gerne bruge til vores persillesauce. For at de her kartofler, de nu ikke skal blive kolde, så gør vi simpelthen det, at vi har skæret dem ind i grillen. Og der, som I kan se, så er der altså en grund til, at man putter en drypbakke i. Og det her fedt her, det skal lige voldsomt nok at smide vores kartofler over det. Så det hælder vi fra. Sætter den under igen. Så hælder vi også kartofler herover i. Så gør det ikke lige noget, at det får lidt dryp fra flæsken, mens den bliver svær. Som man kan se, så er den stegt flæsk tæt på at være der. Det begynder også at sige lyde, når det vælter ned. Det er fordi, at det begynder at blive sprød. Vi sætter vores gryde på her, så er vi faktisk klar til at lave sovs. Så passer den med, når sovsen er færdig, så skulle det der også gerne være færdigt. Med hensyn til stegt flæsk, så glemte jeg lige at sige, at jeg var lidt for optimistisk med tiden. Der blæser ret meget herude, så temperaturen den kører lidt op og ned. Så det har altså fået lidt længere tid, end jeg regner med. Det har fået en god time, men hvis man nu er derhjemme, man døjer med vinden, eller også om vinteren, så, hvis det er koldere, så tænd for en af de yderste brænder, det gør altså ikke noget, så kan man godt få det færdigt lidt hurtigere. Vi stiller over sovs, og når man starter med at lave det, så start med at smelte smøret stille og roligt. Og det skal ikke blive brun, som hvis man steger i det, det skal bare smelte stille og roligt. Når man har smeltet det, så skal mel i, og det er den måde, man laver en opbagt sovs på. Det er starten i hvert fald. Nu fordi jeg gerne vil have min løg i det også, så inden jeg putter mel i, så får jeg lige stegt løgene en lille smule. Så den starter vi med. Og så når de lige er stegt rundt, bare lige 2 minutter. Herefter kommer vi vores mel i. Der er cirka 1,5 spiseskefuld her. Alt efter hvor meget sovs man har, så kan man bare komme noget mere mel i, så det er det, der bestemmer mængden. Sådan der. Så lidt kartoffelvand. Sådan der. Og så, jeg bruger halv kartoffelvand og cirka halv mælk. Og mælken, det er fordi, jeg vil gerne have, at det bliver en hvid sovs. Så det hjælper mælken med. Man kunne også hælde lidt fløde i, hvis man vil gå all in på den del. Så skal lige have lov at varme op. Så tykner det selvfølgelig, når det bliver varmt. Jeg bruger så sødmælk. Nu begynder det at boble, så kan man også godt se, at det tykner noget mere. Så man kan først regne med, hvor tykt det bliver, når det bobler. Så melen den begynder først at jævne, når det kommer i kog. Sådan, så tror vi er ved at have... Altså persillesauce, den skal også sidde fast i kartoflerne. Så det ikke være alt for tynd. Så tror vi er ved at have der. Så inden vi putter persillen i, så vil jeg gerne krydre med salt og peber, så vi lige får smagt den til. Det er lidt nemmere inden. Det prøver lige. Lidt mere salt. Sådan der. Og så vil jeg gøre det, at jeg tager halvdel cirka af persillen i. Jeg tager faktisk lige piskeriset op, og så bruger vi en ske i stedet for at varme. Sådan der. Og så resten, der har vi ved siden af på bordet, som folk de selv kan drysse over. Så alt efter hvor vild man er med persiller, så kan man selv bestemme mængden af persille. Så er det bare at røre rundt, og så er den ved at være færdig. Generelt når man arbejder med krydderurter, friske krydderurter, så sent som muligt i, fordi at, så mister det ikke så meget smag og farve. Så jeg synes, det er lækkert på den her måde. Sådan tager vi en persillesauce. Vi skruer ned for sizzlezone, og så skal vi lige kigge til vores stegte flæsk. Den stegte flæsk, den er nu færdig, så starter med at slukke motoren. Slukker for bagbrænderen derinde. Og så har jeg så lige skruet håndtag her på igen, så er den lidt nemmere at tage ud selvfølgelig. Sådan her. Løsner skruerne. Tager den af. Spyder sig over igen. Sådan der. Og så vores kartofler, dem tænker jeg, at vi lige kan smide over i sammen med her. De kan godt være her ved siden af, tror jeg. Øj, det ser godt ud. Det lyder også rigtigt.
Kartoflerne de har så fået en lille smule farve her, som man kan se. Så har vi kommet kartoflerne i kogen af. Det er selvfølgelig en alternativ serveringsmåde, men hvorfor ikke? Nu står vi herude. Og persillesaucen. Sådan der. Og så som jeg gerne ville, så vil jeg jo gerne lige have lidt ekstra i der. Og så skal jeg selvfølgelig smage på. Det ser i hvert fald godt ud. Det er altså nemt at lave det her. Stegt flæsk med nye kartofler og persillesauce. Opskriften på det, kan I selvfølgelig finde inde på Backyard Livings hjemmeside på backyardliving.dk. Rigtig god fornøjelse ude ved grillen.